kan godt være, at der er nogen, der er engang imellem, altså nu taler vi om elever, som lige skal prøve en af, men hvis man så hæver stemme og siger, prøv nu lige at stoppe det der selv engang, jamen så synes jeg også, at børn generelt falder ned og gør, hvad man siger. Ja. Ja. Jeg synes, at det er en skole, hvor man er rigtig god til at respektere hinanden. Der bliver lyttet til hinanden. Vi lytter både voksne og børn. Vi taler ordentligt sammen, synes jeg. Og så synes jeg, at vi er gode til at tage hinanden alvorligt. Og høre efter, hvis der er nogen, der synes, der er noget, der er svært, så hjælpes vi med at få løst det. Ja. Bede dem om at holde deres mund på en meget grim måde. Men ikke gang. Nej, det er ikke noget, jeg er stolt af. Kom nu. Jeg vil gerne have, at I holder jeres og sætter jer ned. Men det er ikke dem, jeg har nu. Det er lang tid siden. Måske en gang, ja. Har du sagt egen børn ud? Ja. Hvad har du sagt til dem? Nu kan jeg ikke høre på dem, men kunne du godt på deres værelse. Ja, okay. Jeg synes, at temaet respekt er et vigtigt tema, som det er godt, at vi bruger en uge på temaet her i den her feature-uge, og det er også vigtigt, at vi holder fast i det fremadrettet og hele tiden minder hinanden om, at vi skal respektere hinanden.